Den er derude. Det her, det er en havfræser GS400. En fantastisk maskine. Den kan lages hos mig i Karlanes maskinudlejning. Jeg ved da godt, der er mange, der giver en kritik af den og siger, at den ødelægger af mikroorganismer. Det passer ikke. Og det kan jeg bevise. Se en gang her. Her har jeg nogle ting, som jeg har gravet op med en skovl. Og her har vi... Lad jeg tage noget her. Ting, jeg har gravet med havefræser. Der er ingen forskel. Godt. Herover, det her, det er en hæk. Den skal passes. Den skal i hvert fald klippes, ja, et par gange om året. Det skal man i hvert fald huske. Så er der her alle gren, som man har fået ud af det. Og dem tager man og går herover, og så kan man gøre det, at man simpelthen kan smide dem her. Som I kan se, at stauder, de er afblomstret for i år. Men herhen der har det, som jeg tror, vi herover går allermest op i, det er nemlig grøntsager. Der har gjort det, at der har lavet en fin bed her. Der har vi radiser. Jeg ved, at vi kan se det hjemme over skærm, men det er økologisk. Her har jeg rødbeder og persille og sådan helt enkel, kan man sige. Det er bare en pind fra en sodavandsis, så jeg kan se, hvor det er henne. Men det, der er mest spændende, det er nok det, jeg har herovre. Det er selvfølgelig kartoffel. Er der noget som en ny kartoffel? Jeg ved da godt, der er mange, der kommer med den der anklager og siger, det er for bøvle at få ting op. Der har en fidus. Det er en kartoffeloptager. Den har jeg tilbudt over den her uge. Jo, der er mange ting, som vi haveejere, vi kan være glade for. Smut du ned til de andre.